AB-huset er etableret med baggrund i ekspertise og erfaring, som er opnået gennem en flereårig produktudvikling af arkitekttegnede huse med en meget høj kvalitetsstandard. Hos AB-huset findes der ikke et typehusprogram. Alle huse projekteres individuelt i samarbejde med bygherren med baggrund i dennes ønsker og behov. Vi tilbyder arkitekttegnede, funktionelle og tidsvarende huse, hvor der er kredset om detaljerne. Vores huse har en unik udstråling, hvorved der opnås en distance til det traditionelle typehusmarked. Vores huse er lige så forskellige som de mennesker, der bor der, og som de grunde, husene er bygget på. Alle grunde har en særlig egenskab, der skal fremhæves. Vi tegner først huset, når vi kender din grund. Vinduerne og lysindfaldet formgiver de rum, vi lever i, og er en vigtig kilde til velvære. AB-huset bruger Velfax energibesparende kvalitetsvinduer til at skabe individuelle løsninger, der er skræddersyet til husets øvrige arkitektur. Vores huse opføres i nøje udvalgte byggematerialer med henblik på at skabe huse af meget høj kvalitet og med minimal vedligeholdelse. Husene opføres med materialer leveret af Bygma Vejle, der har gennemgået alle materialer inden levering og har en høj kvalitetssikring. Alle vores huse opføres i mursten fra Strøjer-Tegl. Strøjer-Tegl er et nytænkende dansk teglværk, der leverer smukke og moderne mursten, hvor kvalitetskontrollen ligeledes sættes i højsædet. Vi samarbejder med Svanekøkkenet om at levere enkle, funktionelle og stilrene køkkenløsninger i høj kvalitet og individuelt tilpasset vores kunders ønsker. AB-husets smukke helhedsløsninger er resultatet af en fælles proces mellem vores viden og erfaring og vores kunders ønsker og drømme. Vi bygger ikke bare et hus, vi skaber et hjem med et personligt præg. Det er en stor beslutning at bygge sit eget drømmehus, og det er vel også den største investering, man foretager i sit liv, og man står over for en lang række beslutninger og valg, som skal foretages. Dette kræver stor tillid til byggefirmaet. En tillid, vi hos AB-huset kan leve op til. Du er velkommen til at kontakte AB-huset og høre, hvad vi kan gøre for dig.